Og velkommen til video nummer 6, der handler om afhængigheder og hemmeligheder. For at finde ud af, hvad der er for nogle af dine hemmeligheder og afhængigheder, så beskæftiger vi os med, hvilke projektioner vi har på andre mennesker. Og ofte så er det sådan, at projektioner skjuler sig bagved, at man har nogle modstand mod andre. Og noget af det, at jeg i hvert fald har set, det er at finde fejl ved andre, eller tænke, at andre er pinlige, eller ej, er de ikke dygtige, så skulle de tage jer tige stille. Så jeg vil bede dig om at gense min video nummer 3. Og overskriften på den kunne godt være, det uperfekte er perfekt. Fordi hvad vil det sige at være perfekt? Er det perfekte også uperfekt? Og er det uperfekte, så altid også perfekt? Godt. Når du genser video nummer 3, så skal du skrive alt det ned, som udfordrer dig, hvor du tænker, ej, Helmø, det er så pinligt. Det burde du gøre bedre. Eller du kan tænke, du kompeterer. Altså du simpelthen bliver nærmest flov på mine vegne over, at jeg sender en video ud, der faktisk har nogle fejl. Men meningen med den her øvelse er, at du skal komme i kontakt med det, du synes, der er pinligt. Fordi bag det, du synes, der er pinligt, der kan du finde nogle af dine projektioner, og også nogle af dine afhængigheder, som er med til at styre, hvordan du lever dit liv. Og jo mere uperfekt vi egentlig tør være, jo mere fri kan vi være. Så udfordre dig selv, gense video nummer 3, og skriv op, hvad det er, den gør ved dig. Hvor du synes, det er, burde være anderledes, eller du egentlig ikke har lyst til at se den, fordi den er bare ikke perfekt. Ja, og så vil jeg jo lige afslutte med at sige, at som jeg reklamerede for i video nummer 5, så holder jeg næste workshop, der præcis handler om det her i Vejle, onsdag den 29. august fra kl. 17 til 20. Og det vil glæde mig at se dig. Ja. Så god fornøjelse med at finde dine ubehageligheder ved at se, at andre ikke er perfekte.